Hej, jeg hedder Kenny Frost og er daglig leder her i Laksens Hus, et lystfisker-, informations- og videnscenter ved Skjern Å. Og jeg vil lige gennemgå fiskereglerne for 2019 ved Skjern Å. I 2019 er det også obligatorisk med et laksekontingent, og det er steget til 150 kroner. Derudover så er der en regel om kroge størrelse, og selvfølgelig med modhag løse. Det er sådan, at dobbeltkroge må være op til 7 mm krogegab, og det må trippelkroge også. Enkeltkroge må være op til 10 mm i krogegabet. Og rigtig mange de bliver fortvivlet over, hvordan får man det målt. Men det er så fra krogspidsen og ind til selve skaftet. Jeg kan prøve at vise her, hvordan en måde man kan måle det på. Hvis man tager et almindeligt bord, det er lige meget om det er et metalbord eller det er et træbord, et 10 mm bord til en enkelt krog, så er det sådan, at hvis spidsen kan gå ind over bordet, så er krogen for stor. Det er den ikke i det her tilfælde. Jeg har et andet krog her. Her kan I se, her går den ind, og den er simpelthen for stor. Der er kroggabet for stort her. Så skal man huske at skifte den, hvis man måler en trippel eller en dobbeltkrog, at det selvfølgelig er en 7 mm bord, man skal bruge. Det er en måde at gøre det på, og det er i hvert fald en helt præcis måde at gøre det på. Udover de her krogregler, så er der også nogle regler omkring, hvor mange fisk man må fange i åen. For 2019 gælder det, at man må maks fange 2 laks på en dag, og man må maks fange 15 laks på en sæson. Altså laksen er totalt fredet i Skjern Å, men der er alligevel frigivet en kvote, som endnu ikke er fastlagt for 2019. Den kvote den bliver delt i 2. En på stor laks over 75 cm og en på små laks under 75 cm. Den store kvote den bliver yderligere delt i 2. Det vil sige, at når vi starter vores fiskeri i den 16. april, så har vi en kvote på stor laks, som er delt i 2. Når den første kvote er opbrugt, så stopper kvoten, og så kommer der en ny kvote på stor laks den 16. juni. Det vil sige, at der er kvote på stor laks, kvote på små laks. Kvoten på de store laks, den er delt i 2. Den første af de 2, den starter 16. april og løber indtil den er opfisket. Så kommer der en ny kvote fra 16. juni og frem. Fra 2019 der har Skjern Å Sammenslutning besluttet, at det bliver en regel med bevægelig fiske nedstrøms. Det betyder, at når man kaster ud, må man gerne kaste opstrøms, uanset om det er med blink, spinner eller flue, men man skal bevæge sig nedstrøms. Det har før været en anbefaling, nu er det blevet til en regel. Så bevægelig fiske nedstrøms. Ligesom sidste år, så i 2019, der skal vi også for alle hjemtagne laks, der skal vi lave skæl- og vævsprøve. Og her ved Laksens Hus, der har vi sådan en kasse her. Og der kan man i sæsonen hente sig en konvolut og så sådan en her. Og så tager man ellers sin vævsprøve og sin skældprøve og udfylder det her. Og putter den her i igen, så skal jeg sørge for, at den kommer ud til Dorte Bækkelund ude i DTU Aqua. Man kan også aflevere den i Sportshuset i Horsens, Sea Trout i Herning, Korsholm i Skjern, Fisk Nu i Tarm, Spælotsen herhen og her i Laksens Hus. Så der er rig mulighed for at aflevere den.